Det er det beviset for andengradsligningen. Hvis vi har andengradsligningen, så kan vi sige, at diskrimineanten D er lige med Bn minus 4ac. Og hvis D er større end 0, så kan vi bruge den her formel, hvilket er x lige med minus b plus minus kvadratmål af d divideret med 2a. Hvis D er lige med 0, så kan vi bruge den der formel. Og hvis D er mindre end 0, så er der ikke nogen løsning på det. Ja. Vi har fået den gymnasiet af gange 4 på begge sider. Så vi kan se her, hvis vi gør det, så tager vi 4a ind på ax i anden. Det giver så 4a i anden, x i anden. Og så bagefter så tager vi 4a ind på bx, så det giver så 4abx. Og så til sidst får vi så 4a ind på cx, så det giver så plus 4ac. Og så giver det 4a gange 0, det giver jo 0. Ja. Okay, så vi kan se herover at b i anden minus 4ac, det ligner farlig Maurs diskriminant hernede. Så derfor kan vi bare putte d ind i stedet for. Okay, så vi kan omskrive det her ned til det her, fordi at 2 gange med sig selv, det giver 4. Og a gange med sig selv, det giver a anden, og x gange med sig selv, det giver x anden. Så derfor kan vi lægge det i en parentes hernede og omskrive fra det her til det her. Okay, og ved siden af, der har vi lavet 4abx om til 2 gange 2ax gange b. Fordi 2 gange 2ax, de giver 4ax gange b, så giver det 4abx. Ja. Vi kan se i formelsamlingen, at vi kan skrive det der om til det der. Og det her, det ligner sådan farligt meget, det som der står herovre. Som vi jo kan se, ikke? Så derfor, så kan vi sige, så har vi sådan skrevet den op hernede. Som vi har den i stedet for, som formelsamlingen vi eksempel på. Og det kan vi så se alle sammen som 2ax plus b i parenteser, altså i anden, er lige med d. Vi kan finde formlen fra, når d er større end 0, så kan vi starte med at tage det, som vi havde før, og så kan vi udligne potensen ved at sige kvadratroden og alt det der. Og det bliver så 2 gange a gange x plus b er lige med plus minus kvadratroden af d. Altså hernede, så vil vi gerne have b væk, så vi minuser med b på begge sider. Og så har vi så lige pludselig 2ax lige med minus b plus minus kvadratroden af d. Og så trækker vi så 2ax frem på begge sider, og så er det så med x lige med minus b plus minus kvadratroden af d divideret med 2a. D er mindre end 0, så er der ikke nogen løsning. Gør det? Så her så lægger vi kvadratroden til parentesen. For at kunne fjerne parentesen, så kan vi så se... Fordi potenset og kvadratroden udligner hinanden. Ja. Og så bliver det så her, kan vi se inde i parentesen, så er der 2ax plus b. Så tager vi det bare ned her, så det bliver 2ax plus b er lige med 0. Og så prøver vi så at fjerne billedet her med minus b med plus b. Og så minus vi det også med 0, som er diskriminanten. Og så til sidst så tager vi 2ax og dividerer det med 2x. Og så dividerer vi b minus b med 2a for at få svar. Ja, og så giver det x lige med minus b divideret med 2a. Ja.